zin? Die les zit er. Waar staan we? Hoeveel ringen roeien met hem in de Het is gewoon door de garen voor instellingen. Mijn is jullie erger. De garen voor instellingen. Hey. Bessa, wat zeg je? Met een eik hier aan. We snakken om. Ik heb gezeten. Daarna ga ik jou fucking glimpen in de metro. Behaar? Ja, glimpen in de metro. Die fucking lijn! Ja, weet ik wat fuck dat skeet? Ja, figure op, kerel, een gammel ven. Nee! Voor helvede! Als bloeien, ja. Det var 25.000, man! Har du fucking glemt dem i metroen? Ja, hvad var det, jeg skal sige? Men nu er det sket. Ej, det er simpelthen for dumt. Og så skønt, jeg skønt mig ud, og så, og så... Har du efterlyst den? Hvordan skal jeg efterlyse sorte penge? Er du dum eller hvad? Er du lige så dum som mig? Ved du, hvor meget jeg knoklede for de penge? Du har knoklet? Ja! Hvad fuck har du lavet? Jeg har fucking knoklet for... røv noget bussende, mand! Det er mig, der har lavet det hele! Det er mig, der har lavet det hele! Det eneste, du har gjort, er sagt, tag det roligt, jeg styr på det, jeg har en plan, du har ikke gjort en skid, men det er mig, der har fucking knoklet for pengene, og nu som en fucking idiot har jeg gjort den væk. Fucking dumt, der. Ja. Hvor du gør den? Åh, oh, man, jeg er fucked. Altså, vi bliver nødt til at røve en bank eller sådan noget, mand. Røve en bank? Har du gjort det før, eller hvad? Jeg kender en, der har. Hvordan man gør? Det finder vi ud af, mand. Har du hvad skal vi ellers gøre? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Vi kan sgu da ikke bare lige få fat i 25.000. Nej, det kan vi jo ikke. Hvad kan jeg sige? Det er noget af det dummeste, jeg nogensinde har gjort. Okay? Ja, men lad os nu komme videre, ikke? Ja, vi... Hvad gør vi? For vi kan ikke fucking røve en bank, man. Vi kan røve en bank, hvad mener du? Må jeg høre, vi finder ud af det, ikke? Stol nu på mig. Så for dem. Okay, ved du hvad? Jeg er lidt fucked up. Jeg tager hjem nu, og så... Ses i morgen. Så find ud af det der, okay? Fordi lige nu, så... Jeg kan ikke tænke, jeg... Nej. Fint. Nej. Hvem er det? Ja, det er så Erik. Hvad siger du? Okay. Hvad gør jeg? Jeg ved det ikke, mand. Jeg har alle de der regninger, og hvis jeg ikke betaler dem, så kan jeg... risikere at blive smidt ud. Hvad skal jeg gøre? Du siger jo nej til alle mine forslag, ikke? Ja, men vi kan jo røve en fucking bank, mand. Men vi har ikke særlig meget valg, vel? Nej, men hvis du må have en lidt bedre plan, altså, vi kan... Har du en idé, eller hvad? Jeg har en kontakt. Vi kan købe nogle MacBooks og sælge dem videre. Vi får begge to profil ud af det. MacBooks? Ja. Okay. Ja, det er en bedre plan. Men hvordan gør vi det? Vi har jo ikke penge til... Vi er lidt på røven lige nu. Vi bliver nødt til at låne med dollar. Slap nu af, mand. Det er ikke noget problem. Dollar. Ja, dollar. Er du sikker, eller hvad? Ja, slap nu af. Hvad med sælgeren? Jeg købte dem før. Det gik som smurt smørbrød. Smurt? Ja, smurt smørbrød, mand. Det eneste, du gør, du laver kun jokes, du laver kun sjov med det hele. Det er ikke det seriøse, det her. Slap dig af, mand. Jeg fortæller dig, stol på mig. Ja, hvor mange gange har du sagt det? Ikke nok.
Åbenbart. Ja, okay. Ja, hvordan gør vi det i morgen, eller hvad? Det finder vi lige ud af. Okay. Skal vi prøve det så? Ja, for fanden. Lad os lige snakke ved om detaljerne, okay? Ja, vi bliver nødt til det. Ja, selvfølgelig. Okay. Okay, så ses, mand. Ses. Og der skal ligge 10 oveni på torsdag kl. 18, når du kommer tilbage. På torsdag? Det var aftalen med Erik. Klar, så kører vi. Til hvad? Så kører vi ud og kører de der MacBooks. Er du hvad? Ja. Er det set op, eller hvad? Ja, kom ind i bilen. Hvorfor kommer han? Slap nu af, mand. Slap af, det ser ikke. Okay, er du klar? Går vi ud sammen, eller? Nej, du tager den her, mand. Hej. Penge, du har i tasken? Jeg har penge her, mand. Kast dem med om. Hvor er de andre? De er inde i bagagerummet. Jeg skal møde ham der dollar kl. 18.
Ja, ja, men ham Dollar, han er altså ikke så stram med sine deadlines. Du skal bare give dig god tid. Er du sikker? Han var ret... Han lød ret sådan... Sådan er han bare. Han prøver bare at skræmme dig. Jeg har handlet med Dollar masser af gange før, og der er aldrig nogen problemer med at aflevere senere en aftale. Stop, hvad fuck laver I, mand? Du har fucking 12 timer til at skaffe de fucking penge, mand! Hvad fanden skete der, mand? Er du okay? Jeg er okay. Jeg blev fucking kidnappet. Hvad tror du, man? Kør nu. Vi har ikke lang tid. Hvad stopper du for? Hvorfor fuck tror du, vi stopper ved en kiosk? Du skal ind og røve den kiosk. Skal røve mig? Skal jeg ind og røve den? Ja, hvem fuck skulle ellers gøre det? Jeg kører bilen! Er du syg eller hvad? Røv en kiosk! Det var det, vi snakkede om! Nej, hvornår fuck har vi snakket om det? Det kan du sgu da godt huske, mand! Nej, det kan jeg ikke huske! Prøv at høre, har du andre idéer lige nu? Vi har ikke særlig meget tid, vel? Så nås dig nu sammen for helvede! Og gør det fucking arbejde, her! Du er simpelthen klar over det hele! Ja, kom nu afsted! Hvorfor gør du det ikke? Fordi jeg kører bilen! Alle dine penge. Ja, ja, ja. Skynd dig. Ja, ja, jeg har ikke så meget. Jeg har ikke så giv mig meget. Det, du har! Ja, så får du helt, Skynd dig! Ja, ja, så får du helt. Jeg har ikke så meget. Ja, værsgo. Jeg har ikke mere. Hvad fuck er det her? Jeg har ikke mere. Hvad skal jeg bruge det her til? Jeg har ikke mere. Hvad skal jeg bruge det her til? Jeg kan ikke gøre noget ved det. Min far tager resten. Jeg har ikke mere. Du må da også skynde. Fuck! Fik du pengene, eller hvad? Ja, jeg fik dem, de her hat. Der er jo ikke en skid. Han tømte hele kasseapparatet, der er ikke mere. Ej, for fanden. Det mener du fucking ikke. Der er ikke mere end... Der er ikke mere end 200 herinde. Fuck! Fuck gør vi nu, men vi kan ikke røve en til en. Hvad fuck skal jeg bruge dig til, mand? Jeg kan ikke regne dig for en skid. Hvad? Hvad sagde du? Stop bilen. Hvad fuck siger du? Jeg kan jo ikke bruge dig til en skid, mand. En simpel opgave, og du kan ikke finde ud af det. Det er mig, der laver det hele. Hvad fuck har du gjort? Ved du, hvis det ikke var hvad for mig... Hvad fuck har du gjort? Det er mig, der gør det hele. Jeg giver dig alle fucking mulighederne. Du skaffer dem, men fuck, det er mig, der laver dem. Det eneste, du gør, er at sige, jeg har en plan. Du kører bilen, hvad fuck har du gjort? Hvis ikke det var for mig, ville du aldrig nogensinde have en chance for at betale dine penge tilbage. Jeg er så skridt, mand. Fuck. Prøv at høre, Erik. Hvad er det her? Jeg har mistet pengene. Jeg skal nok finde den til dig. Jeg skal nok skaffe den til dig. Jeg er fuldstændig ligeglad med alle dine undskyldninger. Jeg skal bare have mine penge. Men du må give mig lidt mere tid. Du har fået al den tid, du skal have. Tobias. 2 dage, det er jo... Tobias. Hvad har du med? Jeg skal have mine penge. Nu! Jeg har dem jo ikke. Erik, hvad fuck har du gang i? Jeg gør min del.